Baba, din mor. Din mor kan tage den. Din mor. Din mor skal have pølse. Nej, ikke min mor, din mor. Nu bliver det her akavet, for vi deler samme mor. Hey. Burn, brother! Intens spilfærdighed, fordi de mestrer det, der hedder PSL, som er pæksuttende labor. Det er sjovt, var Jens? Ja, den havde jeg ellers aldrig hørt før. Du er faktisk ret ond, for jeg mente det som en joke. Men lad det nu ligge. Du er godt nok sjov, ved du godt det? Piger er sjov. Sådan nogle specielle væsner. Ja, lige præcis. Hvornår fuck får de bryster? Og Jens, du må ikke røre hans bryster. Kan jeg kræfte med det her eller det? Få lige styr på tieren, Jens. Magt. Hvis du har magten, Jens, hvad for nogle ting vil du så lade hende gøre ved dig? Det er pigerne, der har magten. Uha, så pigerne har magten over dig, hva' frække Jens? Du er godt nok snu, når du går efter de pigegamere der. De er jo gode med joysticks, hvis du ved, hvad jeg mener. Ja, det er hårdt at sluge, hva'? De nørdebriller får dig til at se klog ud, bare så længe du ikke åbner munden. Ja, hvad siger du til mig? Og folk de jubler. Åh, Jens, du har ret. Mit publikum elsker mig, gør I ikke? Men så penis over det hele. Jeg har da også kusser. Jeg mener, pige vender du ud. Lad os se, hvad den danske befolkning har at sige om pigegamere. Så længe de gamer i køkkenet er tilfreds, de kender deres plads. Det bedste ved pigegamere er, at de gør det hurtigt med hænderne, du ved. Jeg er klog nok til at finde ind i kigetasten. Vi kan fange sig i en kasse med et lille stik bacon. Eller det kunne Maria Søndersted i hvert fald. For fanden er Maria Søndersted? Kæft, hun er lækker. Lad den pizza ud, Christian! Ej, jeg er rolig nu. Jess kommer på banen nu. Sexy as hell, just wanna eat myself sometimes. Endnu en gang tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I har lyst til at støtte os med pik og patter. Jeg mener, like og del videoen. Jeg tror, vi tæller mig ud og tage noget te. Man er blevet vist tør i halsen.